Jeg inviterer dig til at fordybe dig i mine uhyggelige historier, som du kan lytte til, mens du falder til ro. Find et behageligt sted og ligge dig til rette, luk øjnene og lad dig henføre af fortællingerne, der langsomt vil føre dig ind i en dyb søvn. Gør dig klar til at lade dit sind svæve væk, mens vi dykker ned i det uhyggelige. God fornøjelse. Det var en iskold aften, og jeg havde lige afsluttet min træning i fitnesscentret. Centret var næsten tomt, og det skarpe lys føltes pludselig ubehageligt, som om det afslørede, hvor alene jeg egentlig var. Klokken var lidt over 10 om aftenen, og jeg kunne mærke trætheden i mine ben, da jeg skyndte mig at tage min taske og bevæge mig ud til parkeringspladsen, hvor min cykel stod. Da jeg gik over den tomme parkeringsplads, blev jeg ramt af en underlig følelse af at blive iagttaget. Jeg kiggede mig hurtigt omkring, men der var ingen. Kun lyden af vinden, der raslede i nogle blade, og en enkelt gadelampe, der flimrede svagt. Jeg grinede lidt for mig selv. Slap af. Du er bare træt, tænkte jeg, mens jeg låste min cykel op. Da jeg cyklede ud på den mørke vej, føltes gaden endnu mere øde end normalt. Kun enkelte lamper oplyste de tomme fortove, og mit åndedræt stod som små skyer i den kolde luft. Jeg prøvede at tænke på noget andet, men pludselig hørte jeg det. Skridt. Hurtige, bestemte skridt bag mig. Jeg kiggede over skulderen. En skikkelse, iklædt en lang, mørk jakke, og med hætten trukket op, gik på fortovet bag mig. Han holdt en tydelig afstand, men noget ved hans bevægelser fik det til at føles forkert, for målrettet. Jeg tvang mig selv til at kigge fremad og begyndte at træde hårdere i pedalerne, men da jeg kiggede tilbage igen, var han tættere på. Hvordan? Tænkte jeg. Jeg var på cykel. Det gav ingen mening. Selv hvis han løb, burde han ikke kunne følge med. Men han gjorde. Mit hjerte begyndte at hamre, og jeg cyklede hurtigere, men jeg kunne høre, at han satte tempoet op. Han løb nu. Skridtene gav genlyd i natten, og jeg kunne mærke panikken tage fat. Jeg vidste, at jeg var alene på den her gade. Der var ingen huse tæt på, ingen vinduer med lys. Jeg svingede brat til højre ind ad en smal sidegade i håb om at miste ham. Men da jeg kiggede tilbage, var han stadig der. Og nu endnu tættere. Det var umuligt. Mine ben pumpede pedalerne i rasende fart, og jeg kunne mærke, hvordan blodet hamrede i mine ører. Jeg cyklede hurtigere, end jeg troede, jeg kunne. Men hver gang jeg kiggede tilbage, var han nærmere. Det burde ikke være menneskeligt muligt, tænkte jeg med voksende rædsel. Hans skridt lød ikke som nogen, der var forpustet eller udmattet. De lød regelmæssige, som om han ikke engang anstrengte sig. Jeg drejede mod en park, hvor jeg vidste, der ville være mere lys. Mit åndedræt var tungt, mine ben brændte, men adrenalinen holdt mig i gang. Da jeg nåede indgangen til parken, hørte jeg noget, der fik blodet til at fryse. Skridtene bag mig var væk. Jeg stoppede op og vendte mig hurtigt om, men han var der stadig. Han stod midt på vejen og kiggede direkte på mig. Selv på afstand kunne jeg mærke hans blik, som om det brændte sig fast i min hud. Langsomt løftede han hånden og viftede til mig. Mine ben føltes som bly, men jeg tvang mig selv til at cykle videre. Jeg styrtede nærmest gennem parken og mod de oplyste områder, hvor jeg vidste, der ville være mennesker. Da jeg nåede frem til en gruppe mennesker, der stod og snakkede, vendte jeg mig om igen. Personen var væk. Der var ingen spor af ham. Ingen skygge. Ingen skridt. Men jeg vidste, hvad jeg havde set. Resten af vejen hjem sad frygten som en knude i min mave. Da jeg låste døren bag mig, begyndte mine hænder at ryste ukontrolleret. Jeg prøvede at forklare mig selv, hvad der var sket, men ingen forklaring gav mening. Hvordan kunne han bevæge sig så hurtigt? Hvordan kunne han forsvinde så pludseligt? Jeg sov ikke den nat, og fra den dag af undgik jeg den rute. Men nogle gange, når jeg går alene om aftenen, føler jeg, at jeg hører de samme regelmæssige skridt bag mig. Jeg tør ikke kigge mig tilbage. Jeg havde nattevagt på tankstationen.
Det var ikke første gang, jeg arbejdede alene om natten, og som regel var det ret stille. Folk kom ind for at tanke, købe snacks eller kaffe, og der skete sjældent noget særligt. Men den aften skulle vise sig at blive noget helt andet, på en måde, jeg stadig har svært ved at glemme. Klokken var lidt over 2 om natten, og kulden udenfor havde lagt sig som et tungt slør over byen. Vinduerne var dukket til, og den svage summen fra køleskabene var det eneste, der brød stilheden. Jeg stod bag kassen og stirrede ud i mørket gennem glasdørene, da døren pludselig gik op. En dreng, omkring 16 år gammel, kom løbende ind. Hans ansigt var rødt af kulde og sved, men det var hans øjne, der fangede min opmærksomhed. De var fyldt med panik, som om han lige var flygtet fra noget. Hans brystkasse hævede og sænkede sig hurtigt, og han kastede blikket rundt i lokalet, som om han ledte efter et sted at gemme sig. Jeg rynkede panden. Hvad lavede en dreng på hans alder alene ude på det her tidspunkt? Og hvad i alverden var han så bange for? Er du okay? Spurgte jeg tøvende. Han ignorerede mig, kom tættere på kassen og sagde hurtigt, næsten hviskende: Hvor er toilettet? Jeg pegede mod gangen bag hylderne. Nede til venstre, svarede jeg, stadig forvirret over situationen. Han nikkede kort og løb derhen uden at sige mere. Lyden af hans fodtrin blev hurtigt opslugt af stilheden igen. Noget ved det hele gjorde mig urolig. Hvorfor var han så forpustet? Og hvorfor havde han ikke sagt mere? Før jeg kunne nå at tænke videre, gik døren op igen. Denne gang kom der en mand ind. Han var høj, iført en lang sort frakke, og hætten var trukket så langt ned, at hans ansigt lå halvt i skygge. Det jeg kunne se, fik det til at løbe koldt ned ad ryggen på mig. Hans hud havde en mærkelig, voksagtig tekstur, og hans øjne virkede unaturligt store, stirrende, som om de aldrig blinkede, og smilede. Det var bredt, for bredt, og det føltes, som om det blev trukket op af noget dybt forkert. Han sagde ingenting i starten, men gik roligt rundt mellem hylderne. Hans bevægelser var næsten for flydende, som om han ikke helt hørte til her. Jeg forsøgte at lade, som om jeg koncentrerede mig om skærmen foran mig, men jeg kunne ikke lade være med at følge ham med øjnene. Han samlede ingenting op, lod bare sit blik glide hen over varerne, som om han ledte efter noget. Så gik han hen mod kassen. Har du set en dreng herinde? Spurgte han. Hans stemme var dyb, men der var noget forkert ved den. En syngende undertone, der næsten fik det til at lyde, som om han nød at stille spørgsmålet. Jeg tøvede, men rystede så hurtigt på hovedet. Nej, det har jeg ikke. Kan jeg hjælpe dig med noget andet? Han lod til at overveje mit svar. Hans blik gled mod gangen, hvor toilettet lå, og han smilede endnu bredere. Jeg vil gerne bruge toilettet, sagde han langsomt. Mit hjerte begyndte at hamre. Drengen var derude. Det er optaget, sagde jeg hurtigt, men min stemme lød ikke overbevisende, selv for mig selv. Manden stoppede op. Hans blik, der allerede havde været intenst, blev næsten umenneskeligt, og smilet bredte sig på en måde, der fik det til at se helt forkert ud. Optaget, siger du, hviskede han og lænede sig lidt frem over disken. Jeg prøvede at redde situationen. Jeg mener, det er ude af drift. Du kan ikke bruge det. Hans øjne lyste op, som om jeg lige havde givet ham den præcise information, han havde brug for. Ude af drift, sagde han næsten syngende, og han begyndte at gå mod gangen. Sir, det er ude af drift, sagde jeg, denne gang højere, men han ignorerede mig. Han stoppede foran døren til toilettet og tog langsomt i håndtaget. Med en uhyggelig blid stemme sagde han, jeg ved, du er derinde. Du kan ikke gemme dig for mig. Bankene begyndte blidt, næsten rytmisk, men det ændrede sig hurtigt. Han begyndte at slå hårdt på døren, sparke den alt imens han gentog. Kom ud, kom nu ud. Mit hjerte hamrede, og mine hænder rystede, da jeg greb telefonen og ringede til politiet. Det føltes som en evighed, men endelig hørte jeg sirenerne udenfor. Politiet stormede ind, og manden blev anholdt, stadig med det uhyggelige smil på læben. Det viste sig, at manden var en patient, der var flygtet fra et nærliggende psykiatrisk hospital tidligere samme aften. Han havde en voldsom fortid, og politiet fortalte mig senere, at han sandsynligvis havde fulgt efter drengen helt fra hans vens hus.
Heldigvis blev drengen bragt i sikkerhed og genforenet med sin familie kort efter. Jeg har arbejdet mange nattevagter siden den nat, men jeg har aldrig glemt det uhyggelige smil på mandens ansigt eller den isnende ro i hans stemme. Det var ikke bare hans ord, men den måde han virkede så sikker på, at han ville finde, hvad han ledte efter. Det var en stille aften, og jeg var alene hjemme, mens resten af familien var ude at spise. Jeg sad på sofaen med en kop te i hånden og så en film, mens regnen piskede ned udenfor. Det var en hyggelig aften, men der var også en underlig følelse i luften, som om noget ikke var helt rigtigt. Midt i filmens klimaks hørte jeg det. Et blødt bank på døren. I starten tænkte jeg, at det måske var en vind, der havde fået en gren til at slå mod huset, men så kom det igen. Bank, bank. Jeg frøs, og mit hjerte begyndte at slå hurtigere. Det var sent, og ingen burde være her. Det er sikkert bare en nabo, sagde jeg til mig selv, men usikkerheden kørte rundt i mig. Jeg rejste mig langsomt fra sofaen og gik hen til døren. Hvem er det? Spurgte jeg, men der var ingen svar. Jeg kunne mærke en klump i min hals, og frygten kriblede i mine fingre. Jeg kiggede gennem kighullet, men kunne ikke se nogen. Det var kun mørket, der lå udenfor. Banket kom igen, mere insisterende denne gang, som om nogen virkelig ønskede at komme ind. Er der nogen der? Spurgte jeg højere, men stadig uden svar. Mit hjerte hamrede, og jeg overvejede at ringe til mine forældre, men så tænkte jeg, at det ville være at overreagere. Måske er det bare en fejl, sagde jeg, og besluttede mig for at gå tilbage til sofaen. Men så, mens jeg vendte mig væk fra døren, hørte jeg en lyd. Det var ikke et bank, men en hvisken. Den kom fra døren. Kommer du ikke ud? Hviskede stemmen, og jeg stivnede. Det var en dyb, krasset stemme, og det sendte kuldegysninger ned ad min ryg. Det her er ikke sjovt, sagde jeg højt, men der var ingen respons. Jeg kunne mærke angsten tage fat i mig. I et øjeblik overvejede jeg at løbe op til mit værelse, men en del af mig ønskede at finde ud af, hvad der foregik. Jeg greb fat i en køkkenkniv og gik langsomt tilbage mod døren. Da jeg nåede frem, åbnede jeg døren en smule på klem. Udenfor var der mørkt, og jeg kunne ikke se nogen. Hej, sagde jeg, men der var stadig stille. Så pludselig dukkede en skikkelse op i mørket. En ung mand stod der, hans ansigt var blakt, og han havde et unaturligt stort smil, der strakte sig fra øre til øre. Jeg er faret vild, sagde han. Jeg har brug for hjælp. Der var noget i hans stemme, noget i hans smil, noget, der fik mig til at tøve. Det virkede ikke rigtigt. Hvorfor banker du på så sent? Spurgte jeg. Jeg så dig gennem vinduet, sagde han. Jeg har brug for hjælp. Men smilet på hans ansigt fik ham til at se ud, som om han ikke ligefrem var en, der havde brug for hjælp. Frygten pressede sig ind over mig, men jeg var fast besluttet på ikke at lade ham komme ind. Jeg kan ikke hjælpe dig. Du skal gå, sagde jeg, og jeg lukkede døren lidt mere. Men så hørte jeg det. En anden hvisken, dybere og mere truende, der kom fra manden. Lad mig komme ind, sagde han, denne gang med en tone, der fik mit blod til at fryse. Det er ikke godt at være alene. Jeg kunne mærke panikken brede sig, og i et øjeblik var jeg paralyseret. Jeg måtte handle. Jeg ringer til politiet, sagde jeg, lukkede døren og vendte mig for at finde min telefon. Da jeg kom tilbage til døren og åbnede den på klem, var manden forsvundet. Jeg kunne ikke forstå det. Jeg åbnede døren helt og kiggede ud, men der var ingen spor af ham. Kun mørket og regnen. Politiet skal nok finde ham, tænkte jeg. Bare som jeg troede, at jeg var alene, hørte jeg en ny hvisken bag mig, denne gang fra stuen. Hvorfor lukker du ikke døren? Mit hjerte sprang et slag over. Det var mandens stemme. Han var inde i huset. Jeg kiggede ud af vinduet, hvor mørket blev oplyst af blå blink. Efter at have gennemgået hele huset, fandt politiet ingen spor, hverken tegn på indbrud eller noget, der indikerede, at nogen havde tvunget sig ind.
Siden den dag tør jeg ikke længere at være alene hjemme, og jeg tvivler på, at jeg nogensinde vil få modet til det igen.